Olsenbanden nummer 2, eller Olsenbanden på spanden. Titlen er naturligvis dobbelttydig, da de både har problemer, og i starten af filmen er de ved at arbejde med at gøre rent. Eller en halv time, måske 40 minutter ind i filmen. Vi er stadigvæk ikke helt ved de gode. Der kommer lidt mere satire, men der er stadig en del fjollet materiale. Dynamit Harry gør sin entré, og her i starten, der er han langt fra lige så sjov, som han bliver. Vi får en masse vittigheder om folk, der er fulde. Og den slags kan selvfølgelig være morsom, men alt med måde, og her er der mange af dem. Det er lidt ligesom med en anden dansk film, Den Grønne Elevator. Alt for mange vittigheder om fulde folk. Dynamit High har næsten en character arc i filmen, med at han er deprimeret en del af tiden, og trist. Han bliver... Ja, nogle gange har han det okay med de andre, men en del af tiden har han det dårligt. Det kulminerer i, at det ikke lykkes for ham at sprænge cellokassen op. Og han forsøger at begå selvmord, og det lykkes ikke på grund af endnu en misforståelse med, at han forbytter sprængstoffet nitroglycerinen i flasker og Tuborg-ølene. Denne ark er ikke synderligt tilfredsstillende. Det ender ikke med, at han bliver glad, eller at der kommer en anden form for positiv konklusion. Det lykkedes ham bare ikke at begå selvmord. Og det er ikke fordi han bliver stoppet. Det er ikke fordi han pludselig ombestemmer sig. Det er fordi han begår endnu en fejl. Hvis man var kynisk, kunne man sige, at han ikke engang var dygtig nok til, at det kunne lykkes ham at tage sit eget liv. Dynamit Harry vil vende tilbage, og han er sjovere de næste gange, vi ser ham. En, som ikke vender tilbage efter denne film, og som faktisk er en ret god ny tilføjelse, er Gita Nørbys karakter, som Egons socialforvalter. Hendes skønhed og charme, som jo var i fuld vigør dengang, tryllebinder Egon og publikum. Og selvom der også er en del fjollede sekvenser med hende, selvom hun også drikker sig fuld, så er hun afgjort en god del af filmen. Hun ansporer Egon til at forsøge at droppe kriminaliteten meget tidligt i serien. Det kan være, at de på dette tidspunkt endnu ikke helt var sikre på, at der ville blive mange film. Det er den eneste gang, de virkelig overvejer at stoppe kriminalitet helt og holdent. Og den eneste gang, de virkelig bevæger sig væk fra, om ikke andet, små svindelnumre. Udover da Egon, Benny og Kjeld får arbejde i Olsenmanden går amok. Men det har... Den kommer vi til.
det er også hans forgabelse i hende, der ødelægger deres første arbejde på en legetøjsfabrik. Det er en af de bedste scener i de første fire film. Menneskeligheden, som altid har været en kernesten, kernen i disse film, langt hen ad vejen, er så gennemgribende. Man kan ikke se den scene, hvor det helt går galt, og ikke føle bare en lille smule sympati for de her voksne mennesker, der skal være omringet af legetøj og ikke må lege med det. Man kan ikke helt dømme dem for, at de føres tilbage til barndommens glæde ved kulørte og bolde og andre objekter, der flere af dem giver endda lyde. Og hendes konfrontationer af Egon fungerer ganske godt. Første gang for at være blevet fyret, sidenhen for at have forladt arbejdet med at rengøre Nationalbanken, hvor hun ikke tror på, at der har været et kup, da hun ikke har hørt noget om det. Hendes forhold med Egon er en god side af filmen. Da han endelig kommer i egentlig fysisk nærhed med hende, ud over den korte dans, hvor de begge var fulde i Hansens, da det endelig lykkes for Egon, da han får et kys hen mod slutningen af filmen, der er det ikke hans skyld, om man så må sige. Det er ikke hans fortjeneste. Hun er glad, fordi der ikke er de misforståelser og problemer, og fordi hun nu har en garanti for, at hun kan komme til at arbejde med herr Mozzarella. Det er ikke en kærlighedserklæring. Det er blot et udtryk for glæde. Og Sprogøs reaktion, Egons reaktion, er fuldstændig som den skal være. Det er den ikke gengældte kærlighed, forelskelse, om ikke andet. Hun fremstår som en engel flere steder, og det er også ganske effektivt. Hansens er stadig til stede, og det er så sidste gang. Men alle de prostituerede er allerede væk. Der er stadig nogle enkelte vittigheder vedrørende pornoens frigivelse. Men derudover er det i det store hele væk. De seksuelle vittigheder vedbliver, og dem er der flere af i resten af serien. Politiet fortsætter med at være inkompetente. De er mindre cowboy-agtige, end de hidtil, end de var i den første. Og Peter Sten fortsætter som billedet på den uduelige danske politibetjent. Poul Reichhardt fortsætter som politidirektøren, som igen er latterliggjort. Mozzarellas bande og folk er en form for
både hyldest til kærlighedsbrev til de amerikanske film fra samme periode med gangster og en slags parodi på dem. Selvom disse gangster også går med nogenlunde samme tøj, så er det mere karikeret. Og det er en trend, der vil fortsætte i serien. Beklædningen er karikeret. I denne benytter de sig også af gadgets. Det kunne være, at Balling og Bas ikke fik rent hornen af sig med de to fredede film, hvor i Ove Sprogøe og Morten Grønvald også var med, og Poul Bundgaard også i den første af dem. Der er flere ganske udmærkede vittigheder. Blandt andet, da de sidder og snakker om tidligere erfaringer, og Benny nævner dengang Kjeld blev skubbet i vandet af en svensker, og han fastholder, det var ikke en svensker, han var bare almindelig fuld. Så er der selvfølgelig i det hele taget scenerne omkring legetøjsfabrikken. Poul Bundgaard, der klæder sig ud som den unge pige og gør et forfærdeligt stykke arbejde med sengeredningen, naturligvis fordi han simpelthen ikke har erfaring med det. Det er Yvonne, der står for det huslige. Det gebrokne halvdanske tyske, det gebrokne engelsk, did you ring, I am fuldkommen uskyldig. Dette vil også dukke op senere i serien. Der er en kortleven, men ganske effektiv gag med, at Mozzarella tilkalder de tyske folk, som har haft erfaringer i Danmark. Der spilles et stykke musik hver gang vi ser dem, og selvom de aldrig gør noget, attituden, den måde de går på, den måde de er klædt på, man kan mærke den tyske selvdisciplin og disciplinen og effektivitet. Og det, at Olsenbanden aldrig opfatter dem overhovedet, det at de neutraliseres ved et tilfælde, fordi de alle går ind i dette lille hus, hvor de forventer, at Olsenbanden er. Ikke en eneste venter udenfor. Tysk effektivitet. Og da dynamit hejs og sprænger huset, så går de selvfølgelig op i røg. Dette er en fremragende udført vittighed. Biljagten med maskingeværild. Pistolild. Igen, en form for hyldest til og parodi på amerikanske gangsterfilm og actionfilm. Endnu en ting, der skal nævnes, er den gangster, der sidder og bevogter cellokassen, og som får en drink, mens Kjeld redder hans seng. Save your bed. Hans ansigt er helt perfekt. Det er som flået ud af en amerikansk western. Med ingen ord og mimik.
Vi kan ikke engang se hans øjne. Alligevel kommunikerer han så klart. Og man kan mærke ham her. Ham løber man ikke om hjørner med. Slutningen er ganske udmærket. Den lille joke med, at Yvonne er glad, på trods af, at Kjeld havde forventet, at hun ville være rasende på ham. Fordi nu får de lov til at nyde godt af velfærdsstaten. Den er ganske velplaceret og rammer ret godt plet. For hele temaet har jo været resocialisering. Den kan være svær at sige, selvom man ikke er fuld. Og at yde for samfundet. Og så til sidst, efter de her to forsøg på at arbejde, så arbejder samfundet også for dem. Jeg har allerede kommenteret på Benny, der finder Dynamit Harry. Og så til sidst Egon. For en tredje gang bliver Hansens skudt i smadder. Igen noget lige ud af en amerikansk gangsterfilm eller western. Og alle de forbrydelser, som Egon og Olsenbanden har begået i løbet af filmen, bliver Egon så anholdt for. Det fungerer som en form for konklusion på alle hans ihærdige forsøg filmen igennem på at leve ærligt, på at følge loven. Alligevel går det så grueligt galt. Og han når at begå så mange forbrydelser blot i forsøget på ikke at blive sat i fængsel for noget, han ikke har gjort. Ironien er særlig stærk. Ja, det var Olsenbanden på spanden. Tak for opmærksomheden.